Hej sammen og velkommen tilbage til En Dag på Gården. I dag har vi 3-4 opgaver, vi skal nå. Det er ikke sikkert, vi når dem alle sammen. Det er en lille smule afhængig af, hvornår der kommer en lastbil. Fordi jeg har haft en telefonsamtale med en landmand, der godt vil købe mine høballer. Og det er mega, mega godt. Fordi så kan vi lige komme af med dem. Og så kan vi jo så komme i gang med og få skrabt nogle flere penge sammen. Og det er jo det, vi ligesom skal, fordi vi skal jo gerne have ekspanderet enten den her gård her, eller have købt noget selv. Første opgave er, at nu skal jeg lige have spændt min fodermixer på derude. Jeg ved ikke, hvor meget jeg når. Han sagde, at han ville bestille vognmanden til at komme så tidligt som overhovedet muligt. Men om den bliver middag, det kunne han jo selvfølgelig ikke sige. Det blev i hvert fald her i formiddag, der vil komme med en og hente ballerne. Men nu starter vi herfra med at sætte fodervogn på, PTO'en og slangerne. Så kan vi lige køre hen og smide nogle baller i. Lige have lukket for hegnet herinde igen, sådan at vi er sikre på, at vores køer de bliver herinde. Det vil så nu bare lige holder lige her. Cirka. Sådan der. Så skal vi ind og have 2 hø og 2 halm. Det mener jeg, det er det, jeg plejer at fylde i. Og vi har jo de her lidt ældre høballer stadigvæk. Som vi jeg har brugt først. Der var 2 af dem. Og så skal vi lige have vi tager nogle af de her baller herinde bagfra, for det er også nogle af de lidt ældre. Så vi også lige få brugt. Sådan der. Og op i den der, og den der. Og køerne, de er faktisk begyndt at give rigtig, rigtig meget mælk. Vi har allerede lidt over 2.000 liter i tanken. Og de er også begyndt at få mere, så kan man sige. Fordi vi er jo faktisk oppe på at have 14 køer nu på gården. Og det er jeg nødt til at vende den her. Fordi der er jo et eller andet med, at jeg ikke kan komme. Der kommer faktisk allerede en lastbil der. Nå, det var da mega godt. Der er 6500 liter her i, men jeg kan da nok lige nå at bakke den her om, tror jeg. Så skal jeg ned og læs. Så skal jeg ikke. Og den kan vi lige slukke. Sådan, og så skal vi lige hen og se om det. Det er ham, der skal hente baller. Det er den eneste lastbil, der skal komme herop. Hej. Ej, jeg er kommet for at skulle hente nogle baller. Ja, det er super godt, du kommer så tidligt, fordi at jeg har rigtig mange ting, jeg skal lave i dag. Jeg ved ikke, om du så ballerne, da du kørte herop af. Det er faktisk de baller, der ligger nede i grusvejen dernede. Jo, dem lå jeg godt mærke til at stå der. Ja, mega godt. Jamen, hvis du kører derned med lastbilen, så kommer jeg lige ned med en traktor og en frontlæsser, fordi den der, jeg kan se, du har ikke noget med, du kan læse med, så det gør jeg lige for dig. Jeg vender rundt og kører på venter. Ja, super godt. Tusind tak. Så skal vi ind og have fat i vores lille Ferguson. Og jeg er nok nødt til lige at køre med, og ja, den der skovl, den skal vi lige have spændt af her i hvert fald. Sådan, det var slangerne. Sådan, og så kan vi lige få den startet op. Og mit ballespyd, det står nok herinde i skuret. Og ikke, jeg har sat det her ind for den dag, hvor jeg blev enig med mig selv om, at jeg vil rydde op og sætte det hele ind, det tror jeg. Så den står nok herinde. Jeg er nok nødt til at køre ind her, og så køre lidt over, og det er den, der står lige der. Det var det ikke, nej. Den står helt herinde. Nå. Ja, den er jeg nødt til lige at skal ind og have fat i. Nå, det kan jeg også godt klare. Og så skal jeg om at have fat i det ballespyd der til at sætte bagpå, så jeg lige kan få en enkelt balle liggende om eller siddende bag på traktoren, så jeg kan læse et par stykker i gangen. Afhængig af nu lige, der er jo en del baller, så hvor mange jeg lige skal have i højden og sådan noget, det er jeg nødt til lige at prøve at finde ud af. Kan jeg ikke lige stikke den der henover den der, og så prøve at se, om jeg ikke kan komme ind og få fat i mit ballespyd herinde. Det kunne jeg da. Det gik jo rimelig fint. Og vi tager den her vej ud, og så kan vi lige køre om bagved. Hvis vi lige kører rundt om
mixervogn, uden at komme op i installation, rundt om den lille pind, så har vi lydet stående lige herhenne. Lige der. Så. Lige der. På med den. Vi får for øvrigt aftalt jer med ham, der købte ballerne. 2200. Det er cirka 130 per balle. Så det er også gode penge at få. Også selvom vi selv skal ned og læse og alt muligt. Men, den time, den afskriver jeg gerne til alt muligt andet, eller hvor lang tid der nu kommer til at gå, for at kan få nogle penge i kassen. Jeg så lige kommer til at skal ligge og køre ude i min græsmark. Det er jeg så ikke så vild med, men ved nu med det. Ja, hvis jeg nu lige tager den balle derhenne, der ligger løs og sætter på herom bagpå, så har jeg lidt kontravægt. Ned med den. Så fik vi den på. Det er altså... jeg er altså allerede glad for den der lille ballespyd der. Se, han kan nok have tre stående i længden, hvis de er stablet så nogenlunde ordentligt. Så er det bare lige, om jeg kan få dem sat ordentligt op. Jeg tror lige, at jeg går ud og vinker ham en lille smule længere frem. Bare lidt længere frem, er det fint. For ellers så kunne jeg nemlig ikke komme til at... Det der, det tror jeg egentlig, det er fint. Vi ser, det virker stadigvæk ret tungt på min lille traktor. Jeg nu lige sætter den der, så kan jeg jo lige skubbe den ind på plads med den næste. Der kunne vi lige sætte den. Så kan vi lige tage de to der. Den er nok nødt til at have fat i rimelig lige. Det er cirka der. Ja, de står heller ikke for godt, de to første, jeg fik sat på. Og op med den. Helt op til forsmækken. Altså, jeg er ikke helt sikker på, at han kan have tre i længden. Det der, det må vist være fint der. Sådan, det går faktisk forrygende. Men jeg er ikke helt sikker på, at han kan have dem alle sammen jo. Så skal jeg sætte en op på toppen. Så det kunne egentlig godt være, at jeg skulle have startet med at sætte en op af gangen. Og så have stablet ovenpå, men så har jeg ikke kunne skubbe dem over bagved. Den derovre er nødt til lige at... Prøv at se, om jeg ikke lige kan skubbe lidt ind ved at dreje den ind der. Det kunne jeg godt. Den sætter vi egentlig bare der. Så det var 6. Så er vi da snart halvfærdige. Og 8. Ja, det bliver lidt et problem at få dem hen bagpå derhen, men nu ser vi lige, hvordan vi klarer det nemmest. Om der er lavet plads til, at man godt kan sætte dem en lille smule skævt. Jeg kan ikke skubbe den der en lille smule, det tror jeg ikke, jeg kan. Men det skal jeg. Jeg skal have den skubbet. Prøv at sætte den der, så kan det være, at vi kan skubbe med toppen af ballespyd, hvis det bliver nødvendigt. Nu prøver vi lige at se, om vi lige kan få den her sat på. Øh,
Jeg håber, det kan være der. Det bliver noget med noget millimeterpræcision, det her. Det ser egentlig ud som, det kan være, at lige skal en lille smule ned til rydene nede bagved. Der, sådan. Så er der lige tre stakke mere. Sådan. Så er jeg nødt til at se, om jeg kan nå op på toppen med de sidste fire. Når jeg lige har fået den her sat ind. Det tror jeg nu sagtens, jeg kan. Nu fik jeg jo de andre så fint ind. Må ikke godt lige dem her, de kan være der. Det er det faktisk ikke ud til herfra. Og der. Går de ned. Så kom de også indenfor. Jeg får lige de sidste smidt ovenpå, og så må vi have ham sendt afsted i en fart. Så skal vi lige have den sidste på, og det var den, jeg havde siddende om bag på min traktor, for ligesom at agere kontravægt. Ja, man kan få den der ind imellem. Det kan jo godt blive lidt svært. Men det er gået med de andre, så må det ikke godt gå med den her. Det ser ikke ud som om, at det er så nemt. Lidt længere frem, sådan der, så kom den. Den står ikke så pæn. Nu kan jeg lige skubbe den en lille smule ind deroppe med min gaffel, hvis jeg lige tipper den lidt ned. Så. Sådan der, så tror jeg egentlig godt, jeg kan sige til ham, at han kan spænde nogle stropper på, og så kører jeg afsted med den. Kan lige sige. Så kan du egentlig godt sætte nogle stropper på, og så triller af med det. Tusind tak skal du have. Vi tager os ved. Hej. Så er det mega godt. Så kan jeg godt drøne hjem og få sat mit min ballespyd og den, jeg har siddende om bagpå. Fordi nu er vi nødt til at fortsætte med den opgave her, der hedder at få læsset noget powerfood til køerne. Nu blev klokken faktisk også næsten middag. Så det tog lige lidt tid at få sådan og få ordnet de baller dernede. Pyt med det. Vi når det, vi når, ellers så må jeg bare arbejde til ud på aftenen. Det er ballespydet, hvis jeg nu bare lige sætter den. Den kan jeg sætte herude, hvor de egentlig har stået. Så skal jeg nok bøvle med at få den sat ind på plads på et senere tidspunkt. Sådan. Jeg må have min skovl sat på igen. Den selvfølgelig står herinde i maskinhus. Den skulle jeg måske bare have sat om til en silagestakken i stedet for at smide den derinde. Sådan der. Så er vi ved at være klar. Jeg ved ikke lige helt, om vores ensilagevogn står rigtigt. Eller om den ikke gør. Den kan egentlig bare... den skulle måske have stået lidt længere over i den ene side derovre. Det blev det ikke til. Nu prøver vi at se, om vi ikke kan fylde den op herfra. Og det plejer vi at kunne. Og det er jo de her 5-6 skovlfuld, som jeg plejer at skal have fyldt i. Så er der i hvert fald den første. Så tager vi lige en mere. Sådan. Sådan der. Så røg der penge ind på kontoen, kan jeg se. Det var med 17.956 har vi. Jeg blev simpelthen så glad hver gang, at vi kommer højere og højere op.
Og det var det sidste. Sådan, så kan vi lige køre hen og få det her læst af, for jeg får ikke skoven tømt hver gang. Vi bruger ikke så meget, så jeg tror, at jeg lige lader Ferguson stå der og slukker den, fordi det, min plan den så er, det er, når jeg lige har fået fodret køerne med det total mix ration, jeg har her, så er planen, at jeg kører om og henter min vogn, og så får jeg lige fyldt et læs ensilage i den, og så skal jeg op og have det solgt. Fordi, nu er der røget lidt penge ind i dag, 2200 og... Ja, 2200 blev det jo lige ud, så det blev ikke 2200 og noget. Så vil jeg egentlig se, om vi kan få lavet lidt flere ved lige at sælge en lille smule ensilage. Det kunne være rigtig, rigtig rart. Fordi ensilage-siloen, den skal snart tømmes. Fordi planen er, at jeg skal om og have lavet et slet. Eller taget et slet. Vi må hellere lukke døren, fordi ellers så kommer jeg frygteligt tæt på det der rækværk derovre. Det går ikke. Over at have taget et slet over på den anden græsmark derovre. Vi kan se, så åbner den, og så får vi givet noget dejligt total mix ration. Har taget et slet græs, som jeg har tænkt mig at installere og lægge hjemme i siloen. Og det er jo det, jeg har spekuleret meget over, hvordan jeg skulle gøre det. Og det, jeg egentlig gør, i hvert fald i første omgang, det er, at jeg kører over og slår det. Og så... nu skal jeg lige holde øje med, hvor meget der er i. Og så ringer jeg til maskinstationen, der er kommet med en snitter og en vogn. Og så hvis jeg selv kan køre med den ene vogn, så kan vi nok ret hurtigt få det snittet, det der ligger derovre. Sådan, så bliver den tom. Jeg burde egentlig lave en mere med det samme, men det venter jeg altså lige med. Vi kan jo egentlig bakke den herover igen. Den stod faktisk rigtig godt herover. Det så egentlig også ud som om, at køerne de kunne lade den være, så de ikke kommer hen og kommer til skade ved at gnide sig op af de skarpe kanter, der er på den. Så ud af den, og så vil lige have slanger, der pælte af, og petroen, og den der. Så skal vi om at hente vognen om. Vi lige kan få den læsset med 9000 liter ensilage. Vi skal op og have det solgt. Det er ikke fordi, vi får frygtelig meget for det. Men for os at gøre klar til... Hvor står min vogn henne? Den står derinde. Ja, der kan man bare se. Var det ikke noget med, at jeg satte den lige herinde? Så jeg egentlig skal bakke herhen. Tror jeg gjorde. Jeg håber ikke, der er noget i den, men det kunne jeg jo måske egentlig... Nej, det var der heller ikke. Den skal jeg egentlig bare ind og have spændt på. Skal jeg have den fyldt. Og nu holder ret meget over til muren der. Sådan der, så kan jeg også godt komme ud for døren. Men der er jeg nødt til at... Det kan jeg selvfølgelig ikke. Der er jeg nødt til at rende herom. Det var egentlig også lidt dumt at sætte den der, men det var egentlig nok nærmest det sted, jeg synes var bedst på det tidspunkt, jeg satte den. Sådan, så er det heldigt, at vi har så mange låger her, vi egentlig bare kan rende frem og tilbage. Sådan der, og den trækker vi lige ud. Og den skal jo egentlig bare stå lige nøjagtigt der, hvor vores mixer den egentlig stod. Jeg kan egentlig bare køre lidt frem, så den måske lidt længere herover. Så hvis jeg lige tager og bakker den lidt sådan der, så er det også utrolig meget nemmere at komme til at læse. Sådan, så skal vi have læsset den op. Og det gør vi jo lige ved at lade vores Ferguson op. Og der kommer til at svinde en del i det nu. Og hvis vi bruger det hele, så har køerne faktisk også rigeligt derinde. Men det var egentlig derfor, jeg egentlig havde plan om til at starte med at lave en blanding mere, som egentlig bare kunne stå klar i mixervognen. Jeg tror, at når vi har fået læsset den her, så skulle der meget gerne være til en blanding mere. Det er jo nok også en 6 skovl, jeg skal have i den her.
Så blev vognen fuld, og der er stadigvæk rigeligt med en tilladelse tilbage. Jeg skal lige få det sidste her tippet ud af skoven, så den ikke står med det i. Så. Ferguson, den kan vi egentlig bare lade stå her. Den skal vi ikke bruge mere. Lige nu i hvert fald. Jeg tror ikke, vi skal bruge den mere i dag. Så vi i hvert fald lige bruge vores IH. Vi skal køre op til foderstoffet og få det her læsset af. Og så får vi... Det giver ikke ret meget. Jeg vil gætte på, at vi får omkring 1000 euro for det læs her. Det er ikke det, vi bliver millionær af, men vi kommer højere og højere op i pris. Når vi så lige kører op, så kan vi jo egentlig også lige prøve at kigge på vores mark heroppe og se, hvordan den ser ud. Om den snart er klar til at høste. Det tror jeg faktisk, at den er. Om den lige står en dag eller to ekstra, det gør ikke så meget. Hvis vi bare ved, at den er klar til, at når det er fint vejr, det er det faktisk lige nu. Selvom jeg kan se på vejrudsigten, at der lige kommer en sky i ny og næ. Så skulle det gerne holde tørre vejr. Så kunne det jo lige få lov at stå lidt. Lidt ekstra tid. Ja, den her vej, og så kører vi nemlig op forbi marken. Så kører vi tværs ind forbi den der store gård, der bare står tom og er forladt deroppe. Og den vej kører vi jo nemmest over til vores foderstof. Men til at starte med, når der er en hop, så hopper jeg lige ud, og så skal vi lige prøve at kigge, om vores mark den er ved at være klar. Det er høst. Det håber jeg, at den er. Fordi så er det jo igen penge, vi får i kassen. Og så ser det jo lige pludselig rigtig, rigtig godt ud på gården, når det kan blive ved med at komme penge ind på den måde, det har gjort nu. Men nu kommer der jo nok et langt, langt stykke tid, hvor der ingen penge kommer, fordi det er vinter. Eller det bliver det jo på et tidspunkt, og så er der ikke så mange penge at hente anden lige på mælken. Det er fint nu. Hvis jeg bare lige holder her på vejen, så tror jeg egentlig ikke, at der er nogen, der siger noget til det. Jeg holder bare lige her derud, og det ser da rigtig fint ud. Man kan se ukrudtet, det har jeg i hvert fald ikke overlevet. Det er sprøjtet, så det er mega, mega godt. Så super dejligt, at vi... Når jeg har en mark, vi kan køre op og begynde at høste. Det er en rimelig stor mark, så må ikke, at det kommer til at give nogle penge til gården. Det håber jeg i hvert fald, at det gør. Men nu kører jeg lige op, og så må vi se, hvor mange penge det her det giver, når vi kommer derop. Når vi er ved at være her, så var det vist, var det ikke her, vi skulle bakke ind. Det tror jeg, det var. Det tror jeg også sagtens, jeg kan. Man sidder faktisk en lille smule højere i den her traktor her, end jeg gør i en Ferguson, så det er noget nemmere at se ind. Så får vi lige tippet noget ensilage af her. Så må vi prøve at se, hvor mange penge vi får ud af det. Forhåbentlig rimelig mange. Det håber vi. Hør i hvert fald op derovre. I en vis fart. Kom vi op på. Og vi kommer op på 18.900, hvis vi er heldige. Det når vi... Ja, så har vi noget mål. Kan vi nå 19.000? Det kunne vi. Jeg ved, hvor meget vi får. 1.177. For et læs. De er værd at tage med. Og jeg når ikke at få brugt alt det ensilage. Alligevel. Så det er penge, der er kærkommen. I gårdens lomme. Så vi har til vores videre færd. Med at eventuelt få vores ej på et eller andet tidspunkt. Det er i hvert fald min store plan. Vi er oppe af den her grusvej. Den er faktisk holdt rigtig, rigtig godt i stand. Der er mange grusveje, hvor man kører... Ah, her kunne de måske godt lige have fejet vejen lidt. Men det er nu lige meget. Det, er ikke, det sorterer ikke under vores opgaver at få vejen ordentligt. Det må de selv sørge for derinde. Det tror jeg også, at de gør indimellem. Men der kommer nok rigtig mange at lade sig af hele tiden. Så selvfølgelig vil der blive... brugt noget jord og noget mudder med ud på vejen. Og vi skal til højre lige hernede. Her. Så tager vi lige den lange tur hjem igen, og så skal vi have sat vognen, og så skal vi have sat vores skårlægger på. Og vognen, den sætter jeg lige herover. Ved siden af skårlæggeren og mit lille ballespyd til at sætte på liftarmene. Så man kan få den derind. Det burde være muligt.
kunne egentlig også godt sætte den foran mit ballespyd derinde, for jeg skal ikke, den skal jeg ikke bruge sådan lige med det samme. Borgen, den blev i hvert fald sat der, så skal vi lige have den sat af. Eller spændt fra, og så skal vi egentlig bare lige over og have fat i gårdlæggeren ved siden af. Og så skal vi om på vores græsmark, der ligger... Ja, køreturen derom er egentlig lang, men nu gik, så vil der ikke være så lang. Sådan der. Vi går turen derover er lige nøjagtigt derovre bagved. Det er ikke det store problem. Kom derom. Jeg vil lige have dem der kugler der sat på, fordi ellers så får vi jo nok et problem med at få liftarmen til at passe. Jeg vil lige sætte liftarmen på og slangen og ETO'en. Så er vi ved at være klar til at trække af med den. Vi lige se, om vi kommer udenom Maja-taskeren. Det gør vi. Og det er jo en super god skovlægger. Vi kan køre ret stærkt med den, og den slår græsset rigtig, rigtig godt. Om vi så skal have det revet sammen, inden vi skal have det snittet, det ved jeg faktisk ikke. Det er jeg nødt til lige at spørge maskinstationen ad, hvad de helst vil. Det er jo nok billigst for mig at have så få skar som muligt, fordi jo færre gange de skal køre op og ned ad marken, jo kortere tid er de her. Det kan godt være, at de vil have det revet sammen, men hvis jeg tager min lille rive til det, så vil det måske nok tage en del tid, så det kunne være, at jeg måske skulle prøve at spare nogle penge, høre forhandlerne, at man har en rive dernede, jeg kan låne, eller leje hedder det jo. Jeg kan lige at få det her revet sammen, i hvert fald få nogle skar revet sammen. Jeg skal ikke have så meget i timen, som de skal, når de kommer med... Hvis de kommer med en snitter og to vogne og en traktor, så skal jeg nok selv hente en vogn et eller andet sted. Det må vi prøve at se, når vi kommer så langt. Nu skal vi i hvert fald lige have fundet ud af, hvor vi lige skal dreje. Det er... Se, gården den ligger lige nøjagtigt derovre. Så turen herover med traktor er noget længere, end hvis man bare kunne enten køre tværs over eller gå. Så er det hernede, og så ligger den lige hernede. Jeg har været her før. Vi har faktisk presset små baller hernede, da vi slog det første gang. Og ind her. Jeg vil lige have den foldet ud. Det står bare rigtig, rigtig flot, det græs heromme. Og så skal vi have den startet op. Have den sænket, og så er det egentlig bare at følge kanten af marken. En gang på yderomgangen til at starte med, og så har vi yderomgangen bagefter. Lækker det egentlig, og i nogle gode skar, men de er ret brede. Og jeg ved ikke lige, hvilken pickup de kommer med. Du kunne selvfølgelig have snittet det direkte, ved at de selv havde slået det, men det kommer til at koste noget mere, hvis de skal køre og slå det, inden de snitter det. Det er noget billigere, at de bare kommer med en snitter og en pickup. Over her. Ingen grund til at køre op på skråningen der. Det her, det er et job, der kommer til at tage noget tid. Og jeg vil selvfølgelig køre indtil jeg er færdig. Så lige se, nu kommer jeg faktisk også lige lidt ud over kanterne af, hvad der ikke rigtig er min mark, så det håber jeg ikke, at der sker noget ved. Nå, jeg kører frem og tilbage, indtil marken den er færdig, og så ses vi om ikke så længe. We'll be right back.
er vi ved at klippe den græsmark her, og det er faktisk gået rigtig godt. Og skårlægger, den kører super godt, og det gør traktoren egentlig også. Og umiddelbart så passer de to maskiner her rigtig godt til hinanden i forhold til, hvad hestekræfter der skal bruges for at klippe sådan mark. Prøv at komme rundt her en gang mere. Så er den ved at være færdig. Og lige et par strå, men jeg kan godt se, at jeg er nok nødt til at rive det sammen, fordi det er ud til. Der fik jeg ikke lige banket mit hydraulik håndtag langt nok frem. Jeg kan godt se, at de skar, der bliver lavet, de er måske lige brede nok til, at en snitter kan samle op med en pickup. Vi kan lige tage de der par strå der, når vi lige vil have i gang. Sådan der! Så kan vi slukke. Så kan vi pakke den sammen. Det var faktisk et rigtig stort job. I marken, den er ret stor i forhold til den bredde, vi kan køre med, men i kraft af traktor og maskine, så kunne vi ikke have gjort det ret meget anderledes. Jeg synes, fire omgange i foråret er der måske egentlig også for mig et, hvis det ikke skal rives sammen. Det tror jeg, vi gør, og så river vi det sammen til to skreje. Jeg håber, jeg kan låne en rive eller lege en rive et eller andet sted. Forhandleren måske, så vi kan få det revet sammen til to skar i foråret. Jeg ved, at dem nede fra maskinstationen, de bryder sig ikke om at køre rundt og rundt og rundt alt for mange gange. Så det er planen, at jeg får fat i maskinstationen og hører dem ad, om de kan komme og snitte det. Så får jeg fat i forhandleren, om jeg kan låne en rive til det inden, eller det kunne da være maskinstationen, de har en. Det kan være, at de har en, der normalvis kører ud og river for dem, inden de skal i gang med at snitte. Det ved jeg faktisk ikke, om det er med i prisen, eller hvad det eventuelt kan være. Det må vi jo lige prøve at finde ud af. Der er i hvert fald lige nogle telefonopkald, jeg er lige nødt til at lave inden. For at høre dem ad, hvordan de lige gør det. Det er der sikkert også stor forskel på. Ind her igen. Om, og skårlæggeren kan jeg egentlig lige så godt få vasket. Fordi der går noget tid, inden vi skal bruge den igen. Så jeg tror bare, jeg suser direkte om til vaskeren, så får jeg lige den orden. Og hvis jeg nu lige stikker traktoren herind, sådan, og åbner. Den skal jeg lige pakke den ud, og jeg tror altså lige, jeg folder den ud. Prøv at se, jeg har jo glemt at lukke ind til køerne, efter jeg har givet dem foder. Det må jeg heller lige få gjort. Og det var ikke... Nu håber jeg, at de er der alle sammen. Vi vil lige prøve at gå om og se. Der skal være 14. Hvad er der? 1, 2... 11, 12, 13... 14! Uha! Der kunne jeg rigtig lige have gjort i nællerne, og det her, det har jeg heller ikke fået lukket. Så fik vi gjort det. Det var heldigt, men Martin, han har også sagt, at dyrene, de rendte faktisk normalvis ingen steder. Derfor ved man jo aldrig, hvad de kan finde på. Vi har den her gjort ordentligt ren. Så. Faktisk ikke ret meget, den blev beskidt af det. Jeg ved, det her præsending her, det plejer altid at blive rigtig grønt. Jeg kan ikke spule alt for meget ned lige ved kardangerne der. Man kan se, der er huller i plastik der. Det ser så lidt næppen ned. Fordi, man kan faktisk godt risikere at spule alt fedt ud af kardangkrydsene. Og ikke fordi det gør ikke så meget, man gør det, fordi man smører den jo bare op igen. Men man kan jo spare noget fedt ved at undgå det. Den her, den bakker vi lige herom. Kører vi den om og sætter den her om, hvor vi tog den. Og faktisk ikke for meget plads her til. Og der er rigeligt med plads, men det kunne da være rart, der har været noget mere. Det er der ikke lige. Bare lige sætte den her over ved siden af vores rive. Den er, riven er for lille.
hvis vi skal have maskinstationen ud. Det er helt sikkert, den er det. Så vil lige ud og have slangen af og PTO'en af og den der, og så kan vi jo lige passe med, når vi alligevel er i gang. Sådan der, så kan jeg tage dem med ind og lægge dem ind i traktoren, så bliver de heller ikke væk. Så kører jeg lige over og parkerer over foran huset. Ej, jeg kan egentlig lige så godt bare køre den ind. Der er jo åben og plads til det alle. Så plejer jeg jo bare lige at smide den her, og så plejer jeg at gå ud efter spisetid og rydde op. Jeg kan lige så godt gøre det med det samme. Så lige åben, og vi kan slukke. Sådan. Det var alt, hvad vi nåede på gården for i dag. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.